Toxic Paradise er et gensyn med Paris' gader, og det er en af de missioner, jeg synes, der har været aller vanskeligst. Og det er simpelthen ene og alene på grund af længden. Se med, når jeg viser, hvordan. Toxic Paradise er en af de længste missioner i Spec Ops. Det er også en af de missioner, der er tættest pakket med fjender. Du er i et juggernaut suit med en LMG og en granatkaster, og så er det ellers et spørgsmål om at gå igennem Paris' gader og gyder og få samlet prøver af det her giftgas, som er blevet brugt. Du har heldigvis muligheden for at få luftstøtte ved at kaste granater ud, en røggranat, som indimellem er tilgængelig. Og så er der et AC-130, som kan hjælpe dig med at tynde lidt ud i den mængde af fjender, der er. Selvom du er i juggernaut suitet, jamen så skal du regne med, at 3-4 mand eller 2 mand med RPG-7'er, jamen så er du færdig som gårdsanger og kan starte forfra. Der er ikke rigtig nogen muligheder for at gemme sig. Som sædvanligt er der et endeligt antal fjender, så der er ikke uendelig respawns i den her, selvom det på nogle områder kunne virke sådan. Der er bare rigtig, rigtig mange fjender at gøre godt med. Og de rusher der konstant, så det er simpelthen et spørgsmål om at finde steder, hvor du kan lige dæmme lidt op for deres fremrykninger, mens du tager de her prøver af det her forskellige giftgas. Jeg plejer at gå ned i knæ og finde nogle steder rundt omkring, hvor man kan ligge lidt i sikkerhed. Så nu fik jeg mit luftstøtte igen, så nu gælder det om at komme rundt og kaste en granat ind her. Jeg håber, det lykkes at placere dem rigtigt. Man er lidt afhængig af, at man får lavet... Ups, der kommer lige flere her. Man er lidt afhængig af, at... ja, 900, det var rigtig, rigtig godt. Så der er i hvert fald taget 9 mand hernede. Det betyder ikke, at der ikke er flere. Ja, der var lige alligevel nogen dernede, som jeg synes måske var lidt for farlige. Så der kommer angreb fra luften af 2 omgange. Så hold øje med, lyt efter, når du kan høre, at granaterne de kommer vislen ind. Ja, så er vi nødt til over på granatkasteren. Det er brug ammunitionen. Der er mulighed for at samle ekstra op undervejs, så der er så nogle resupply crates, og dem er der rent faktisk adskillige af. Så det er ikke et spørgsmål om at spare det her, det er et spørgsmål om at overleve. Og nogle gange ikke også, så kan det føles som fros at nappe en enkelt mand med en granat, men det er ikke det, der er det væsentlige. Vi skal overleve for enhver pris. Der kommer så lige et stykke med en trappe her. Den skal du passe lidt på. Oppe i toppen er der en mand i en jeep med tung maskingevær. Og så står der også sådan en enkelt ved siden af. 600, det betyder, at jeg har fået jeepen og manden. Og så er der en enkelt mand ved siden af. Han var der. Godt, så skal vi hen og få mere ammunition. Og det kan man så stå og vente på, eller man kan løbe videre. Så skal vi op på første salen her. Og der skal man lidt passe på, fordi der er en gruppe med skjold. Og dem med skjold, ja, dem er jeg bare ikke særlig begejstret for. De går tæt på dig, og et slag med skjoldet, det er ligesom den her med kniven. Jamen, så er du færdig, og så er det simpelthen et spørgsmål om at begynde forfra. Se, der er de der 2 gutter dernede. Det, der hjælper, det er at flashe dem, så de kommer til at stå stille og lidt forvirret. Og så kan man efterfølgende lige kyle en granat på dem, eller være heldig at pille dem der, hvor man kan se dem med LMG'et. Jeg bruger ikke selv de der riot shields. Jeg synes ikke, det er godt nok. Der kommer 3 mand her meget optimistiske op ad trappen, så dem venter vi lige på lige så stille og roligt. De er forholdsvis ukoordinerede, og det har jeg ikke noget imod. Så længe det er i min ende, de er ukoordinerede, så er det fint nok. Vær opmærksom på, at når du tager den prøve fra nummer 3 her, jamen så kommer der altså en jeep med tung maskingevær. Nu kan vi skyde manden på tung maskingevær først. Det kan vi lige gøre igennem vinduet her. Og så kan vi simpelthen, tømme magasinet op på jeepen, så den også kommer væk. Genlade. Det er vigtigt. Nu skal vi ned i et meget, meget åbent område, og der er ligesom 2 måder at gøre den på. Man kan enten køre igennem bygningen, der er hernede for trappen til højre, eller også så kan man sådan lige køre hele vejen hen, der hvor jeg skyder ham her og hans kammerat med RPG-7'eren hen til,
hen til venstre. Men sørg for at bruge bygningerne som dække, fordi der er typisk altid en eller to, som ligesom ligger og putter sig lidt, og det vil være dumt at komme lidt for tidligere dage på grund af sådan en begynderfejl. Godt, så ser det nogenlunde ryddeligt ud. Jeg går lige ind og kigger herindefra, så er man nemlig lidt i dækning. Ah, der var lige to til. Ja, så løber vi igennem. Genlad her et forholdsvis sikkert sted. Ikke ud i det åbne, før vi har fuld magasin igen. Ja, ser fornuftigt ud. Og også her, ja, så har vi lige en 4-5 stykker herinde, som har gemt sig ind i den her sønderbombede café. Og ja, okay, jeg tager bare lige LMG lige lynhurtigt. Der er altid en 3-4 stykker. De kommer løbende ned fra højre siden. Der er nemlig åben, og der skal vi ned bagefter. Nu tager vi lige det her sample, og så tager vi lige de sidste. Der er en der henne et sted. Ah, vi går lige ind og genlader. Ja, læg lige mærke til, at lige så snart de selv kaster rød røg, så er det altså også, fordi de har luftstøtte til rådighed. Så rød røg, det er bare det store faresignal, så gælder det om at komme væk meget, meget hurtigt. De har altså også to omgange, så her skal jeg gerne sørge for at presse lidt hurtigt på, og så komme ind i sikkerhed. Ja, der var ham der havde gemt sig. Sådan. Og så kan jeg høre bag ved mig, at så springer der ting i luften igen. Jamen, nu kommer der så et lidt farligt stykke igen. Vi skal lige have noget ekstra ammunition. Og så vil jeg gerne have mit luftdække herinde bagved. Der bruger vi lige en granat, og så... det var forkert. Nå, skidt. Der kommer en juggernaut nede i den her ende. Han kommer der. Jeg ville egentlig have sat mit luftangreb ind, fordi det par kunne pille ham sådan forholdsvis hurtigt. Nu er jeg så nødt til at lave kyllingemetoden. Det betyder, at jeg løber ud og skal finde et eller andet sted. Jeg tager lige den her stander her, eller det her sted, hvor man sælger aviser, eller har nok gjort på et tidspunkt, og stiller mig rundt omkring, fordi så kan jeg nogenlunde komme i dækning. Ja, der er granatkasteren så ikke så effektiv. De når simpelthen ikke at armere de her, inden jeg kommer ud, så nu er jeg simpelthen nødt til at skifte til LMG'et. Jeg har masser af skud at gøre godt med, så det er ikke det, der er problemet, men jeg er nødt til at komme en lille smule tættere på. Hvis du er rigtig er modig, jamen, så kan du jo forsøge at tage ham med kniven. Det er der så også en achievement for at tage en juggernaut med en kniv. Så jeg er lidt mere forsigtig her nu. Nu har jeg trods alt brugt lidt tid på at komme så langt, så nu er vi sådan cirka halvvejs. Ja, jeg prøver lige det her meget optimistisk, sådan den her. Ja, vi kan flash ham. Det er nok det letteste at så se. Puh, sådan. En til. Kom så. Ja. Ikke godt. Nå, vi flasher ham. Så tager vi... Det virkede så heller ikke, der var han på vej her. Men jeg er nødt til at genlade, der er ikke noget at gøre. Så, endelig. 500 point. Færdig. Ja, men det tager så lige et godt minut. Med sved på panden og høj puls. Fordi det er selvfølgelig synd at have brugt 7-8 minutter på at komme så langt. Og så blive skudt i smadder her. Der sker ikke rigtig noget hernede, før vi kommer ind i boghandlen. Der kommer vi ind, der kommer et par stykker ned ad trappen her. Dem kan vi sådan pille i god ro og orden. Og så begynder de ellers at med helikopter og sætte folk ned igennem skylights, igennem loftsvinduerne her. Man kan lige pille de sidste. Der står lige til højre for mig, der står en af de her ting. Jeg skal tage en sample for igen. Den er lige der. Kan man godt stå i nogenlunde sikkerhed, mens de skyder febrilsk ned fra boghandlen. Her er det selvfølgelig genialt lige at have rigtig, rigtig mange granater. Og det er... der kommer en op. Der er en trappe herhen bagved, som vi skal ned af. Og der kan de altså også godt komme op. Men der er som regelvis kun en eller to, der ligesom lærer tricket, mens man tynder ud i boghandlen. Til gengæld så er de utrolig glade for de her RPG-7 og Rocket Propelled Grenades. Heldigvis er de så ikke så nøjagtige, at det gør noget. Nu er sådan ligesom, der kommer en til derovre. Og som sagt, omkring to, der plejer at finde ud af at komme op. Så det gælder om også lige at være en lille smule opmærksom her. Så en til med RPG-7, så er den færdig, var han. Så er der lige et par stykker hernede. Den der granat tager vi ikke af. Den har de rent faktisk kastet så langt væk, at den ikke er et problem. Godt. Så er vi ved at være der. Så skal vi lige se, om vi skal tilbage og samle ammunition. Ja, det
tror jeg, vi gør. Lige se. Han var ikke helt død om her. Sådan. Så er der lige to mand, der er kommet ind herover til venstre. Godt. Sidste. Og så troede jeg faktisk de første mange gange, at der var lige ham der, ja. At så var det sådan set nærmest slut, og så skulle vi bare lige ud i fred og ro. Men nej, den her lille gård, eller det her lille stræde, der er uden for boghandlen, det er simpelthen også fyldt med folk. Og den bygning, vi skal over i, den er simpelthen også fyldt med folk. Så her er det igen et spørgsmål om, lige så forsigtigt i skyer af giftgas og røg, og sikre, at vi får taget alle dem, i hvert fald som et minimum, dem der har granatkaster. De myldrer simpelthen frem i øjeblikket. Der stod også en til der, ja. Her føler man sig så fristet til, ja, men nu løber vi lige ind i sikkerhed. Det er bare helt løgn, fordi der kommer et par mand derinde med skjolde, og lige pludselig så står man der med bukserne nede og ikke rigtig en stor mulighed for at gøre noget som helst. Så prøv lige at liste mig frem her, så kan du se, ja, så kommer de der med deres skjolde. Heldigvis så er granatkasteren, den er næsten uundværlig lige til at tappe dem ned. Ja, prøv at se her. To mand, du. Ja, ramme kan jeg heller ikke. De kommer heldigvis ikke ud her. Det har jeg ikke oplevet endnu. Det kan selvfølgelig være, at det ændrer sig. Men de står inde i den her bygning, så der er en eller anden usynlig grænse, der siger, at her kommer vi ikke ud. Flash dem, det er altid vejen frem mod de her mennesker. Så gå ind og skyde dem. Så er de som regelvis åbne et eller andet sted. Der er ikke mange tilbage, så hvad skal vi gå tilbage og lade? Nej, vi tager chancen. Der kommer nogen her og der alle vegne, og der er nu også nogen, der står på bygningen overfor. De kommer løbende ned ad trappen her, så vær opmærksom. Der kommer lige der. Rent faktisk over i vinduet er udenfor her, og så over i vinduet, der er rent faktisk kommet ind. Ups, der var det lige ved at gå galt igen. Ja, det er lidt farligt. Så, det var en med skjold. Dem kan vi ikke lide. Vi genlader. Det er måske lidt spild. Der er ikke så langt igen her. Jamen, der er en derovre. Prøv lige at se, om vi ikke kan pille ham. Sådan, ja. Yes, lidt op ad trappen. Og så skal vi ud på afsatsen, og så hentes her. Og så skal jeg bare lige se, at der ikke er nogen. Jep, så hopper vi ned. Huha. Det var 12 lange minutter. Stadigvæk en lille smule hurtigere end sidst. Så det kan du garanteret også gøre. God fornøjelse.